sammen, og velkommen til Idas Mysterieshow. Som I måske har set, er der igen sket et mysterie her i Jesperhus. Nogen har sneget sig ind i trælstårnet og stjålet Dr. Trælses allerkæreste eje fra hans pengeskab. Dr. Træls er meget interesseret i at finde ud af, hvem der har stjålet. Men jeg er mere nysgerrig efter at finde ud af, hvad der er blevet stjålet. For Dr. Træls holder det nemlig hemmeligt for os. I dag får jeg besøg af den røde blomsterpige Rosa, og sammen skal vi prøve at finde ud af, hvad det er, Dr. Træls har så kært, at han låser det inde i et pengeskab. Og vi kan faktisk også godt bruge din hjælp. Ja, det har jeg. Dr. Træls, han har jo fået stjålet sit allerkæreste eje. Ja. Det er helt vildt synd for ham. Det er mega synd for ham. Men skal vi ikke lige se, hvordan det så ud, da han opdagede det? Jeg kalder ham Dr. Træls, men han er glad for djungledyr. Jenny! Au! Jenny, der er sket en forfærdelig forbrydelse her i Jesperhus. Nogen har sneget sig ind på mit kontor, åbnet mit pengeskab og stjålet mit allerkæreste eje. Dit allerkæreste eje? Hvad er det? Jamen, det er lige meget, Jenny. Det vigtigste er, at der er nogen, der har stjålet det. Og det er Rita. Ah, tror du virkelig? Ja, jeg er sikker på det. Jeg har nemlig fundet et spor. Prøv at komme med, Jenny. Prøv at komme. Det er julespor. Lige præcis. Og lurer mig, om ikke de kommer fra en vis revs skateboard. Der er vist ikke længere nogen tvivl om, at det er Rita, der står bag. Tror du virkelig? Ja, for jeg har nemlig kigget overvågningsvideoerne igennem. Og prøv bare at se en gang, hvordan hun sniger sig rundt ude foran trælstårnet. Åh, det er jo min telefon. Det er nok forretninger. Nå, Jenny, tilbage til arbejdet. Og så må vi senere finde ud af, hvordan vi kan få stillet Rita til ansvar. Så jeg kan få mit allerkæreste eje tilbage. Og hvad var det nu, det var? Det er lige meget, Jenny. Tilbage til arbejdet. Ud! Afsted! Hallo, det er Dr. Træls. Ja, hej mor. Hvad siger du, mor? Han, Dr. Træls, er mega interesseret i at finde ud af, hvem der er stjålet fra hans pengeskab. Og han tror, at det er Rita. Ja. Men jeg ved ikke med dig, Rosa. Jeg er så nysgerrig efter at finde ud af, hvad det er, der er blevet stjålet. Oh, det er altså virkelig også. Men jeg har spurgt Dr. Træls, og han gider slet ikke sige til mig, hvad det er. Så jeg fik en idé. Jeg synes, vi skal lave en kæmpe stor tegnekonkurrence, hvor alle børnene skal hjælpe os med at finde ud af, hvad det er. Alle børnene skal tegne det, de tror, der er blevet stjålet fra pengeskabet. Oh, det er en mega god idé. Ja. Så kan alle tegningerne blive hængt op i blomsterhytten. Men okay, Rosa, hvis nu vi siger, det er Rita, der er tyven. Mm-hmm. Hvad tror du, så hun har stjålet? Jeg tror, jeg har en idé. Okay, jeg har noget papir her. Ja. Og skal vi så ikke sige, at du tegner det, du tror, at Rita, hun har stjålet? Og så imens, så kan jeg lige forklare reglerne til tegnekonkurrencen. Du kan også være med i tegnekonkurrencen og måske vinde en af vores 6 søde Jesperhus-bamser eller en ferie til den store Halloween-åbning i efterårsferien. Alt du skal gøre er at tegne det, du tror, der er blevet stjålet fra Dr. Træls pengeskab. Hvad kunne være så meget værd, at han ville låse den inde? Når du har tegnet din tegning, så kan du aflevere den til blomsterpigerne oppe i blomsterhytten. Og så er du altså med i konkurrencen om en af de 6 søde bamser eller en ferie til Halloween-åbning i efterårsferien. Du kan også få en voksen til at hjælpe dig med at sende den over internettet. Må jeg se, hvad du har tegnet, Rosa? Ja, du må. Jeg ved jo, at Rita, hun er vild med at stå på skateboard. Ja. Men Dr. Træls, han vil nok ikke gemme et helt almindeligt skateboard inde i sit pengeskab. Jeg tror, at han gemmer på et andet slags board. Et, der kan svæve over jorden helt uden hjul. Okay, det er virkelig smart. Så larmer det heller ikke? Nej, og Dr. Træls, han hader jo larm. Mm-hmm. For så kan han slet ikke høre, når telefonen den ringer.
Jeg synes, din tegning er så flot, Rosa. Og ved du, hvad jeg synes? Jeg synes, at vi skal hænge den op i blomsterhytten, og så er det den allerførste tegning, der hænger derop. Og så kan vi håbe, der er en masse børn, der har nogle gode idéer til, hvad Dr. Træls havde gemt i sit pengeskab, så der kan komme en masse flotte tegninger derop og hænge. Det håber jeg virkelig, at gøre. Tusind tak, fordi du kom, Rosa, og tusind tak, fordi I så med. Husk at følge med i Jesper Hus Mysteriet.